for at kunne lave det, man har lyst til i frikvartererne? Jeg synes, det er meget fedt, at man kan både spille fodbold eller andre boldspil, og man kan sidde i klassen, eller man kan gå rundt på skolen og snakke med en masse små børn, som faktisk for det meste gerne vil snakke. Så derfor, altså, selvom at pausen måske kun var et kvarter, så kan man sagtens få en masse ud af det, og der er mange, man bare lige møder, som bare gerne vil snakke. For eksempel mange lærere, og det er meget fedt, at der ligesom altid er et eller andet at lave i pauserne. Jeg synes, man lærer rigtig meget på Børneuniversitetet, fordi at de går ret meget op i, at du skal kunne det her, før du ligesom går videre. Så derfor får du også sådan, du får meget ud af timerne også, i og med at de er så lange, eller længere end andre skoler, folkeskoler. Og så synes jeg bare, at de går meget op i, at undervisningen skal være god, og den skal foregå på en ordentlig måde, så man ligesom lærer noget, og godt, hvis de sætter ligesom fokus på barnets læring, så man, ja, som sagt, lærer noget. Jeg kan meget godt lide undervisningen på Børneuniversitetet, fordi den er meget anderledes i forhold til folkeskoler, og at det er meget mere aktivt på en måde. Hvordan har du det med, at vi arbejder på tværs af klasserne her på Børneuniversitetet? Jeg kan meget godt lide at arbejde på tværs på klasserne, fordi det giver en god mentalitet mellem klasserne, og man lærer en hel masse andre end dem fra din klasse. Har du det med morgensamlingen på vores skole? Det jeg godt kan lide med morgensamling, det er, at det er ligesom en god måde at starte dagen på. Man synger en sang og hører, hvad der er sket i verden, og det er bare sådan, i stedet for at gå direkte op og sidde og have matematik eller et eller andet, så er det meget dejligt lige at sådan, være lidt sådan afslappet og sådan noget, ikke lave så meget lige fra morgenstunden af. Synes du om Børneuniversitetet? Jeg synes, det er en rigtig god skole, fordi at vi er ikke sådan en stor skole, så eleverne kender hinanden, og vi har også mange forskellige sådan nogle dage som stamgrupper og sådan noget, hvor hele skolen bliver rystet sammen, og det kan rigtig godt lide, så alle eleverne kender hinanden. Og man har også et dejligt forhold til lærerne, og man føler, at man kan komme og snakke med dem, når man har problemer. Lige ved Børneuniversitetet? Jeg kan bedst lide, at vi er kreative og giver bedre undervisning. Gode ved undervisningen på Børneuniversitetet? Det gode ved undervisningen er nok, at læreren har meget gode metoder til at lære, og at vi ikke bare sidder ned, og vi også rører på os.